Morten Jagtland, debut ved A-rækken til, til VM. Hvordan var det? Det var sjovt. Jeg er glad for, at jeg vandt min tre placeringskamp efter tabte sidste fire. Okay, så du er tilfreds med den generelle indsats ved turneringen? Jeg er meget tilfreds. Jeg vil så sige, at det er lidt synd, at det går ud over turneringsteamet der. Det er jo alle dem, der var med til Angina. Det betyder nok også lidt. Hvad er målet fra herfra? Hvordan skal din karriere forløbe herfra? Målet herfra er, at først og fremmest så skal jeg spille mig på landsholdet hurtigst muligt. Gerne inden Polen. Og så bagefter det, så vil jeg gerne prøve at gå til kvartfinalen i VM. Okay, og hvordan kommer du til at gøre det? Jeg starter med at spille badminton nu. Og så vil jeg fortsætte med at træne.